Her skal vi finde ud af, hvor meget børnene skal betale. Hvis hun køber 5 blyanter, og en blyant koster 2 kroner, så skal hun af med 10 kroner. Men hun køber også 2 tusser. Tusser koster 6 kroner. 2 gange 6 er 12. Til sidst køber hun 1 lin. En lin koster 10 kroner. Det er 10 kroner. Hvor meget skal hun betale i alt? 10 plus 12 plus 10. 32 kroner. Prøv selv på de 4 andre.